Så jeg brugte rigtig meget af min barndom sammen med min far til at tænke på ham, tænke på, hvordan han har det, prøve at hjælpe ham, når han har haft det dårligt. Men sidder med rigtig mange bekymringer for sine forældre, samtidig med den skam. Jeg snakkede stort set aldrig med mine venner omkring det, så ingen vidste. Og jeg gik til en meget fin skole med venner, som har haft meget ressourcestærke forældre, og det var ikke nogen, som opdagede det. Men heller ikke nogen, som har lyst til at komme ind og hjælpe, fordi kommunen vidste, politiet vidste. Altså vi har haft besøg fra politiet, måske i hvert fald 10-15 gange, hvor de kom ind og fuldstændig smadret hele lejligheden, og de kunne godt se, at de kom ind til et lejlighed, det er 2-værelses lejlighed, på den ene værelse, det er som den helt almindelige ungmandens værelse med plakater og ting og sager. Den anden sidder 10 mænd og ryger heroin, og alligevel var det ikke nogen, som gjorde noget, ikke? Altså det var bare sådan, det var.